Hej. Og velkommen til min verden. Jeg hedder Anton og bor i Tugemøller og går i 2. X på Auerhøj Gymnasium. Og så er jeg helt vild med café. Så er det sgu da heldigt, at jeg bor lige ved siden af. Kom med, så ser vi lidt nærmere. Altså skiftet vejret godt nok. Men det er jo ikke nødvendigvis en dårlig ting. Og det er jo bare en endnu bedre grund til at søge mod Københavns varme caféer og forkæle halsen med en lettere latte macchiato. Den kan jeg godt lide at nyde på Café Victor! Få en bid af verden på Café Norden eller Europa eller Rooftop skide lækker cheesecake. Og selvfølgelig savner jeg sommersko. Ja, som jeg kunne se på vores lille bytur, så er jo noget af en café-rotte. Så da jeg så, at I var i gang med at optage nye medlemmer til caféudvalget for 2.G, så tænkte jeg, det fandme være synd, hvis I kunne klippe mig, hva'? Mange tak for det. Ja, så skal det hele heller ikke være så pissehamrende kedeligt, vel? God weekend, og vi ses i caféudvalget.